Webintegratoruddannelsen lærer vi alt det, man skal kunne for at bygge en hjemmeside helt fra bunden af. Vi lærer alt fra planlæg og kode til at fotografere og billedredigere. Lærerne her er engagerede og hjælpsomme. De er seriøse, men samtidig rigtig gode til at kombinere læring og humor, og de er aldrig bange for at tage lidt pis på det. Niveauet på det, vi lærer, er ret højt, og har du blot få fraværsdage, kan du hurtigt sagt bagefter. Derfor er det utrolig vigtigt, at du står op og møder hver dag, ikke kun i forhold til det faglige, men også det sociale. Men kan du det, og har du en smule interesse, så kan jeg garantere dig for, at du når langt. Noget af det, jeg rigtig godt kan lide ved uddannelsen, er, at der er plads til så mange forskellige mennesker. Lige fra en spilinteresseret til iværksætteren med en god idé. Når skoledagen så er om, er der mulighed for at låne klasselokalerne til lektier, egne projekter, såvel som fester og landparties. Når man så er færdiguddannet, kan man bruge sin uddannelse til at komme ind på designvirksomheder og webforbrugere og offentlige virksomheder. Jeg vil bruge min uddannelse til at komme ind på spildatamatiker-uddannelsen. Så Webintegratoruddannelsen er for dig, som gerne vil have en rigtig fed uddannelse med et godt studiemiljø, hvor du kan lære at få nogle suveræne hjemmesider og få nogle formidable fremtidsmuligheder.